En kendsgerning, og han i formiddags red så dårligt, at han fik 39,75 strafpoint, at han havde ikke nogen chance for at komme blandt de 20 bedste individuelt. Derfor opgav han simpelthen at starte, så guld og sølv er altså fordelt. Vi mangler at få fordelt bronzemedaljerne. Men vi fortsætter her med den kanadiske Ian Miller på Big Ben. Han ligger på en 13. plads individuelt. Han havde 8-2 nedrivninger i formiddags, 8 strafpoint, og havde en 8. plads på første dagen i tidsspringningen. Men Canada altså på en øjeblikkelig 3. plads, så kan Ian Miller denne gang ride fejlfrit. Ja, så løber Canada med bronzemedaljerne. Og det her Ian Miller er jo en stor chance for. Vi kan huske ham fra Göteborg i april måned, hvor han blev nummer 2. For den store Big Ben. Klogt forsigtigt til. Og der var nedrivning der på den sidste i trækombinationen. Nu efter der er kommet sol, kan det godt give lidt reflekser fra det vand, der er ved siden af de små vandgrave. Kan få hesten til at stusse. Skulle han gerne holde sig til disse to nedrivninger, hvis Canada skal beholde bronzen. Det er der nogle andre lande, der kommer på banen senere, der skal afgøre. Og det lykkes, også inden for fejlfri tid. 8 strafpoint, men endnu tør vi ikke fordele bronzemedaljerne. Der er for stor spænding om de næste placeringer, til vi gør det. Og spørgsmålet også for Ian Miller er, om han kommer med blandt de 20, der skal kæmpe videre individuelt. Men nu kommer så fra Vestjysk.